Nick, Nick. Er der videre ikke mere plads eller hvad? Måske. Simon! Det gule ringer der. Jeg er på plads! Så er bare en pause på den her, så smutter vi lige kort over ind. Ja, så der er nærmere mange. Bare den der færdig, så er der en pause. Ja, der var et plads til noget. Det gule der betyder, at der mangler plads. Ja, det er lige om lidt, så kommer jeg med en skov. Okay. Okay. Den er lige... Ja, der er 2 minutter tilbage. Okay. Det er lige, at... Okay. Han lå lidt af vækstet, men han kunne nærmest, han ville gøre det ikke med mig på, så det er irriterende.